skynd jer. Vi skal ikke blive opdaget. Kan du godt komme ind? Ja, super. Tag en stol. Velkommen. Poul, hvorfor skal vi være her? Det stod tomt. Jeg synes, det er mega fedt her. Det er sygt tomt. Ej, det er mega nice. Der kommer heller ikke nogen. Jo, det må gerne. Jeg skal pisse. Vil du med ud og finde toilet? Jeg gider ikke gå ud alene. Kom. Ej, hvad så er der herinde? Det ved jeg ikke. Det ser okay ud. Kan vi se? Det er i hvert fald ikke til det. Ej, hvor meget. Kan du ikke tage noget lys? Jo. Ej, hvad så her? Hvad er det? Jeg ved ikke, hvorfor ligger det på bordet. Dukke for skyld i en ulykke. I går blev en dukke skyld i en tragedisk ulykke. En mor og hendes datter var på vej hjem fra børnehave, da en tragisk ulykke skete. Pigen lille Ida tabte sin dukke, da hun slap sin mors hænder og løb ud tilbage for at samle den op. I det hun gik ud over vejen for at hente den, kom en bil i fuld fart. Idas mor, Connie Hansen, løb tilbage for at advare sin datter, men hun løb ud på kørebanen og nåede at skubbe lille Ida væk og blev ramt og døde på stedet. Ida blev hårdt såret og kørt ind på Odder Hospital. Hun svæver nu mellem liv og død. Wow. Hun har været ved bevidsthed en enkelt gang, hvor hun spurgte efter sin dukke. Okay, fuck, hvor er det klamt. Seriøst, ulækker. Den sad ikke lige før jeg gjorde den. Nej, jeg har ikke set den før. Ej, okay, det er ulækkert det her. Okay. Alt det her, der står her, det har noget at gøre med hende der den lille pige, Ida og hendes mor. Jeg har den gået til jammer. Så er det papirerne her. Ja. Med de her fuck vis. er det der lort? Et eller andet. Åh, jeg får den godt, mand. Fuck, den ligner din mor! Fuck, den er ulækker! Fordi vi fandt en tavle, hvor der stod alt muligt med det her. En Og så har jeg det her billede. En eller anden pige, der vist var død og så en bilulykke. Hun hedder Ida. Det er helt klart. Skal vi ikke bare hænge den? Jo, hvor sagde det der? Der er rigtigt der. Ej, hvor er I barn. Hey, det lyder godt. Udvider du hullet? Ja, for fanden. Kom. Sådan der. Den er for klar til at leve. I believe I can fly. Yes. Vi skal have kæft, man er dårlig forbindelse. Jeg skal slutte ringe til min mor, så bliver hun fucking sur. Vil du have det med dig? Nej, men jeg siger bare, jeg sover jo med dig, før det ikke fint nok. Ja, det er også fedt. Hvad er fuck er dukken? Hallo, hvem har taget den? Det er sikkert dig, der har taget den. Jeg har ikke noget. Jeg synes, det er jo ikke fedt, det der. Hvem fuck har taget den? Signe! Det er altså ikke sjovt! Jeg kan så ikke lide det her. Jeg fletter, skal vi dele os op? Ja, jeg går alene. Okay, kom. Signe! Signe for helvede. Kom, man tager. Signe! Fuck, det var creepy, han var helt mørkt. Ej, jeg kan så ikke lide det mere. Ej, jeg kan lide det. Okay. Det er altså ikke sjovt!
ikke lide det her. Men skal vi ikke bare gå ud og lede efter dem? Det er jeg sgu ikke sikker på, at jeg tør. Kom nu for helvede. Kom nu bare frem for helvede. Hallo? Det er ikke sjovt mere. Var der ikke et andet med det? Det tror jeg ikke. Signe! Reaktion. Det synes jeg altså ikke sjovt mere. Kom nu bare for helvede. Hallo? Jeg skal ud herfra nu, og I må selv vælge, om I går med eller ej. Jeg skal ud nu. Okay, vi tager med. Kom nu, Selling. Okay. Kom nu for helvede. Ja, vi kommer. Hey, vent. Du kan snakke om det. Kom nu. Ja. 2. Selling! Hallo? Det er ikke sjovt. Det er virkelig ikke sjovt. Hvad nu? Kan du komme ud? Vi kan ikke åbne den. Jeg synes det her. Luk den fucking dør. Klar? Klar? Kom nu frem. Kom nu, Klar. Det er ikke sjovt. Klar? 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 Daniel! Daniel! Selling! Daniel! Skal vi bare tage det væk? Du kommer ud i en overfod, jo. Ja, det er det. Fuck, det virker kraftedeme også. Nej. Okay, op på ansæt. Hvad fuck? Vi skal ud. Vi skal ud herfra. Kom nu ud. Vi går. Vi skal ud. Ja, vi skal ud. Kom nu. Kom nu. Ja, tak. Kom. Det er sjovt, hvis du bare gør også for sjov. Nej. Hvor skal du være? Signe, det er ikke sjovt mere. Ej, jeg kan godt gå tilbage til de andre. Nej, vi skal have fundet hende. Jeg kan ikke lide det her. Ej, helt ærligt, slap nu af. Det skal. Venner, vi kunne ikke finde Signe.